Hej, det er Sy og Marianne Barsindal. Det vi har været ved at kigge på i dag, det er en julestjerne. Selvfølgelig ikke de ægte her. Dem har vi jo, dem køber vi jo bare. Og de holder ikke så længe. Bladene bliver gule og triste, og efter 2 dage ser de sådan ud. Nej, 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 nej. Vi går over og laver en, der er mere holdbar. Vi laver den her selv. Den er lavet i noget foliepapir. Design på Inkscape, og ellers bare sat på. I væber den sådan helt op på højkant, så kan man se. Sådan der. Jamen, så man kan se fyrfads. Ja. Nå, skal du gerne vil se det? Ja, ja. Ja, hvordan det lige. Sådan, det var lige det. Så er den lige monteret derpå. Ja. Meget simpelt og hurtigt, og jeg lover jer, at det taber ikke bladene. Nej. Så skal vi ikke bare se at komme i gang med det? Helt sikkert. Godt. Vi ses, når vi er kommet over på Inkscape. På computeren. Herinde i Inkscape er der åbent et arbejdsark, og det er et stykke A4. Når jeg nævner, hvad størrelse det er, vi arbejder på, så er det for, så har man ligesom en idé om, hvor stort det bliver tingene, når man tænker på det her, det er ligesom et A4-ark. Det vi skal lave først, det er selve den, der skal dannes blomstræ. Så jeg går herover i mine skabeloner. Herovre vælger jeg, den står på 5, ja, det tror jeg er fint. Så vælger jeg en, ja, hvad hedder sådan en? Det hedder en pylgon. Der vælger jeg en pylgon, som jeg bare tager i en tilfældig størrelse. Når jeg har gjort det, så går jeg op og siger, at den her, den må godt være lidt smalere, fordi det bliver for kraftigt et blad. Eller blomst. Jeg tænker, at den her vil se rimelig pæn ud. Så går jeg i sti, og heroppe der siger objektet sti. Når jeg gør det, så er det fordi, jeg rigtig gerne vil have mulighed for at sætte noder på. Og det har jeg jo så nu. Det havde jeg ikke før, da det var en skabelon. Så vil jeg trække, mens der er noder på, så vil jeg bare lige trække i linjen herop og herop, og så ved jeg ikke lige, hvordan det tager sig ud hernede. Jeg prøver at forme sådan et blad på en julestjerne. Og der har jeg markeret 2 dele. Hvis jeg lige Ctrl-Z. Ja, begge. Jeg var på min linje, og så markerer den jo punkterne, der er på enden af den linje, som jeg har markeret. Men da jeg kun vil flytte den her, så er jeg nødt til lige at gå herind og flytte på den. Jeg tænker ikke, at det er helt ude af proportioner, det her. Jeg tager lige og flytter den lidt ud. De behøver jo ikke at være fuldstændig identisk, så jeg går ikke ind om og laver 2 ens sider ved at duplikere og slå noget sammen. Det gør jeg ikke. Jeg tænker, der må godt være lidt forskellighed i det. Nu vil jeg så gerne have nogle flere på. Jeg går lige op. Jeg tænker, jeg skal bruge 5 blade til blomsten. Når jeg nu sætter den her på, så får jeg et punkt her, som er roteringspunktet. Det roteringspunkt, det vil jeg gerne lige flytte ned, så det kommer til at ligge cirka der. For når jeg så nu går ind og siger duplikere og trækker rundt med den, så vil den holde afstanden der ind til, fordi det er roteringspunktet. Og jeg prøver igen, duplikere. Og så skal jeg også lige huske, at der skal roteringspile på, før den roterer. Og den bliver ved at holde, hvis I lægger mærke til, så bliver den ved at holde, så den kommer ind og har en cirkel der. Jeg duplikerer. Og igen, så husk lige også, at det er hjørnerne, I skal trække i. Og så prøver jeg en gang til. Duplikerer. Og drejer rundt. Jeg tænker, det er sådan, jeg gerne vil have mine blade.
blomster. De røde dele af blomsten er jo egentlig den, der bliver lyset, der kommer op igennem her på fyrfadslyset. Det her, det er vist bare noget kronblad. Ja, det er ikke botaniker, men det er vist sådan, det er. Jeg vil så have en cirkel, der samler dem her. Så jeg laver en cirkel, jeg synes, der passer i størrelse. I forhold til det, vi har. Hvis vi nu har lavet den mindre, så skulle cirklen ikke have været så stor. Og jeg kan se, at den er ikke cirkel rundt. Så det kan vi jo så lige gøre. Vi siger 45 og 45. Så kan vi få den til at ligge. Så vil jeg trække en kasse omkring det hele. Og gå i sti og sige forening. Så har jeg en blomst, der ser sådan her ud. Blomsten, den skal vi bruge tre af. Eller de røde blade skal vi bruge tre af. Og den ene, den skal være 75, hvis vi tog en kasse omkring. Så jeg låser lige her og siger 75. Så har vi den ene. Så duplikerer jeg igen. Den her, den skal kun være 60. Og jeg duplikerer en gang mere. Og den sætter vi til 45. Det vi så mangler nu, det er at få et hul til at trække ned over fyrfadslyset. Og hullet, det skal være 8 mm i diameter. Så jeg tager lige og siger, at den her skal være 8. Så skal vi også bruge 3 af. De skal være samme størrelse, selvom, og det er derfor, jeg ikke lavede hullet med det samme, fordi så vil hullet jo også automatisk være blevet mindre, når jeg lavede vores plade mindre. Så derfor har jeg valgt at vente med hullet til nu. Og jeg skal bruge en her, og jeg skal bruge en her. Og så ved jeg, at jeg skal bruge nogen til mit blad senere, så jeg kan lige så godt duplikere, altså til de grønne blade. Så jeg duplikerer lige, så jeg har en 8 mm, så kan jeg ikke lave den. Nu prøver jeg, og det er ikke sikkert, at det går til held. Nu prøver jeg at sige, at jeg vil gå over i justere fordel og sige centrere og centrere. Og hvis vi kigger nøje på den, og det er jo for, at det, så kan I godt se, så ligger den skæv i forhold til cirklen, som vi har lavet først. Så jeg trækker den lige automatisk, eller ikke automatisk, jeg trækker den manuelt, hvor jeg så synes, at nu ligger den, som den skal. Jeg går herover. Så gør det samme her, justerer, fordel, og det giver altså samme resultat, den skal også lidt ned. Og det er jo klart, det giver samme resultat, da det jo er den samme figur, vi bare har formindsket. Og herover justerer og fordel, vandret og lodret, og så tager jeg manuelt og trækker den, så jeg synes, den ser okay ud. Så skal vi have lavet nogle blade. Nu er de røde, som så vil blive lagt oven på hinanden. Nu er de lavet. De vil jo lige gå ind og gruppere dem, så de ikke smutter fra hinanden. Jeg skulle ikke duplikere den, jeg skulle gruppere den. Så smutter de ingen steder. Når vi nu lægger dem op, så vil vi jo komme til at lægge dem, eller lægger dem på vores fyrfadslys, så vil vi jo selvfølgelig komme til at lægge dem, så de ligger for skudt. Men hullet vil stadigvæk være over hullet jo. Men bladene, eller de røde her, kommer til at ligge for skudt oven på hinanden. Vi skal have lavet nogle blade, som vi vælger igen. Skabelonen heroppe,
Og jeg går ind og siger, at den skal være smallere. Og altså på nuværende tidspunkt tænker jeg ikke så meget over, hvor stor den er, at den er for stor i forhold til blomsterne, for det kan jeg jo ændre bagefter. Lige nu skal jeg bare have lavet en roset af blade, som ser pænt ud. Så det jeg gør nu, det er, at jeg går i sti og siger objekt til sti for at få mine noder på. Når jeg har noderne på, så hvis jeg beder noden om at buge sig på begge sider her, så vil jeg nok sige, at den er lidt for bred, så jeg vil gå ind og trække i de nederste og få dem lidt ind. Så vil jeg have skåret nogle skraber i, for ligesom illustrere, at der er ribber i bladet. Så jeg tager min cirkel og laver nogle ovale. Og den trækker jeg ind, sætter min rotering på og drejer. Måske er den lige stor nok. Hov, nu skal du ikke stikke af. Det er fordi den har snap på, det skal vi lige have pillet af. Gå lige herop. Og så siger jeg duplikere. Og så skal den nok være sted som der, måske lidt mindre. Og så tager jeg de to her og duplikerer. Og så spejlvender jeg dem. Så skal jeg have fat i dem igen. Så skal jeg have fat i de to der. Så bruger jeg mine piletaster i stedet for. Men jeg vil ikke have dem til at sidde lige over for hinanden, så jeg går lidt ned. Der. Så vil jeg gerne have lov at gruppere det her. Flytter lige min 8 mm cirkel til side. Og igen, så vil jeg gerne have, at den selv laver omkredsen, eller laver til de ligger pænt, så jeg lægger min roteringspil ned her. Så duplikerer jeg det hele. Og trækker rundt. Duplikerer. Jeg håber på, at jeg kan få plads til 6 blade her. Må det ikke godt blive på det? Og duplikerer. Så må jeg lige flytte dem, så de går lidt sammen. Og duplikere. Der er ikke noget, der bliver overlap på. Og duplikere den sidste også. Så er vi på 6. Så vil jeg så lige gå ind og justere dem lidt. Og det foregår stadigvæk med roteringspilen. Så der bliver et lille overlap på. På bladene. Og igen, det behøver ikke være med lige stor afstand, de ligger. Og det gør det jo ikke, fordi at bladene de skal jo gerne se lidt forskellige ud. Hvis jeg vil, kunne jeg afgruppere og begynde at sige, om der skal mangle en... hvis jeg nu går ind og siger, at jeg afgrupperer, så siger jeg, at jeg vil faktisk ikke have den der med, og jeg afgrupperer, for ikke at de skal blive så ens. Og der vil jeg ikke have den der med. På den måde kan man jo lave dem lidt forskellige. Og afgruppere. Og
slette den der. Det jeg så skal nu, der, at jeg afgrupperer lige det hele. Nå, det kan jeg ikke få lov til her, så jeg er nødt til at gøre det enkeltvis. Dem jeg har afgrupperet, behøver jeg jo selvfølgelig ikke gøre det. Og jeg siger afgrupper. Den der har alle fire endnu. Afgrupper. Og afgrupper. Når jeg skal afgrupper, så er det for, at jeg skal have lavet en cirkel her inde til at samle yderbladene. Så jeg laver mig lige en cirkel. Det er bedst at vælge cirklen i stedet for firkanten, når det er det, man vil lave. Så lægger jeg lige den på. Der. Så skal jeg samtidig med at holde min shift-tast nede. Der har jeg markeret cirklen. Så skal jeg lige have markeret yderkanten af bladene. Altså ikke de der ribber, jeg har lavet. Yderkanten, ja. Og går i sti. Og nu ser jeg forening. Så har jeg et samlet helhed her. Den her, den skal ligge på omkring de 110 i diameter. Så den er lige stor nok. Og det er dumt ikke at tage det hele med, så jeg siger lige Ctrl Z. Og trækker en kasse omkring, så jeg også får markeret ribberne. Og på nuværende tidspunkt kan jeg også godt gå ind og sige grupper, for at være sikker på, at de ikke smutter nogen steder. Og så kan jeg gå ind og sige 110. Og så har jeg den størrelse, jeg gerne vil have, som kommer til at passe til min fyrfadsdage. Så skal jeg have min cirkel ind og lægge. Og jeg prøver igen at sige justere fordel herovre. Med og se hvordan det tager sig ud. Den her gang er det måske ikke helt tosset. Jeg vil nok flytte den lidt op. Sådan. Og så grupperer vi også lige den med. Jeg kunne ikke få en kasse rundt om. Det hele kunne ikke lige være i vinduet, så jeg formindsker lige. Trækker en kasse rundt om. I kan se, der også er løbende myre omkring den cirkel på 8 mm. Højre klikker og siger grupper. Så er jeg faktisk færdig med at designe den. Det vil sige, at vi mangler lige at gemme. Jeg laver en mappe på mit skrivebord, som hedder julestjerne fyrfadslys, tror jeg det er. Ja, julestjerne fyrfadslys. Det vil jeg så også kalde den her. Husk det der med ikke at bruge store bogstaver, E, Y og Å, eller specialtegn eller mellemrum, når I navngiver selve filen. Så kan scancutten ikke altid læse den, så det vil være en fordel ikke at gøre det. Men nu er den designet, og vi er klar til at smutte over på scancutten og vender lige tilbage, når vi har gjort det. Vi er nu blevet klar til at få monteret de her, eller den her julestjerne. Jeg kunne godt tænke mig, at den der det skåret i sådan noget foliekarton, nej foliepapir, eller hvad? Ja, det er nærmest en mellemting. Jeg vil sige, det er kraftigere end papir, men tynderen kan en, jeg ved ikke, hvor mange gram det er. Men det er sådan noget foliepapir, hvor det giver noget godt genskin, når nu der kommer lys i fyrfadsdagen. Jeg kører lige så forsigtigt sådan her for at få den til at bruge en lille smule. Og så er den jo klar til at blive sat på. Det vi har snakket om, siger jeg, det er, at
og prøve måske at lave nogle små, hvad skal vi kalde dem? Nogle folder. Ja, det er vel lidt en embossing på noget. Ja, men håndbossing. Håndbossing, ja. Håndembossing, det er det, vi gør. Ja. Og igen, så tager jeg lige og vipper de her blade lidt, så de ikke, det hele ikke bare står sådan helt flad og helt ens. Der må godt lige være lidt forskel på sådan noget. Det gør jeg lige, inden jeg håndembosser. Ja. Det er spændende. Mm. Nej, hvad drejer rundt? Det må jeg vist være. Ja, jeg tror, du har været der. Godt og vel, måske. Det, det vipper lige en lille smule op, og ved det vipper lidt, og det er det her folie, så giver det lidt mere spil. Jeg tænker, at det vil være en god idé at lægge noget under. Og det er ligesom vil symbolisere. Det er meget med dobbelt af, eller hvad det er det måske? Det er måske. Ja, det er bare at lave sådan nogle ligesom markeringer på bladene. Og de behøver absolut ikke og skal på ingen måde at være ens. Det skal bare være kører der ud af. En meget hurtig montering i dag. Fyrfadslyset. Og så starter jeg selvfølgelig med det, der skal være nederst. Og det er bladet. Den største. Og så sørger jeg lige for, at de sådan kommer til at ligge forskelligt. Den her, den er jeg vist lavet på den forkerte side, har jeg ikke det? Jo, det kunne da nå at redde nu. Ja. Vi vender den lige en tur. Når det er lavet på den forkerte side, så er det fordi det her, det har ligesom sådan en, er det en plastikkoatning, eller hvad skal vi kalde det? Ja, det er vel sådan en form for, ja. Jeg kan godt se, den begynder ligesom at og krakelere lidt, så jeg venter lige. Ja, det er det, du har taget den af pladen. Ja, skærpladen. Ja. Nu skal den lige vrikkes lidt på plads. Og så vil jeg ikke have den til at ligge lige oven på den anden. Der skal jo ligesom give lidt spil. Det gør, du kan folde den sidste egentlig. Det har vi ikke eksperimenteret med, inden du sætter den på. Mm. Nu tænker du folde bladene lidt, ja, eller hvad tænker du? Ja, kunne man det? Ej, den ser flot ud heroppefra. Gør den det? Ja. Skal vi næsten lige tage det der viskestykke væk? Ja. Rolig, rolig. Ja, men det er fordi, vi vil godt have det hele med heroppefra. I kan godt høre, hvordan jeg har en slavepisker. Ja, det er ikke noget slemt over mig. Nej. Må jeg jo hellere gøre, hvad du siger, så får jeg jo blade resten af dagen. Godt. Ja, det gør du helt sikkert. Det bliver godt, det der. Så vil jeg lige rykke lidt den der. Skal vi prøve at bukke den sidste lidt? Ja, jeg tænker også ind mod opad. Kan du forestille sig det? Ja. Sådan, ja. Gør ikke noget, det slikker op af flammen, når det er en... Nej, det gør ikke så meget her, når det er... den form for flamme, vi bruger. Så giver den også lidt højde, gør den ikke det? Sandsynligvis. Nu har jeg faktisk ikke sat den helt ned. Nej. Kan man se, der er noget spil i? Ja, det kan man i hvert fald. Meget, rigtig meget endda.
Ej, den ser flot ud. Hold nu op. Så er vi væk med den, og væk med den. Ja, den er blevet fin. Flot pynt til bordet. Så er der lige lidt hurtigt pynt. Så det var dagens film. Ja, det var dagens film, ja. Husk lige at gå ind og abonnere på os, hvis I ikke gør det i forvejen. Giv os en tommel op, hvis I synes, at det er noget, I kan bruge til noget. Og ellers må I jo bare have en rigtig god dag. Lige præcis. Ja, vi siger hej herfra. Ja, vi ses. Og Anne, vi ses en anden gang. Hej hej.